Klokken er godt 8 om morgenen, og jeg befinder mig på FDM's køretekniske anlæg Jyllandsringen. Jeg er her sammen med ca. 30 autoteknologstuderende fra Aarhus Tech, og vi er her på en mission. Trofaste seere af programmet her ved, at med hensyn til aktiv sikkerhed, så har jeg 3 kæpheste. Det er dæk, det er støddæmper og det er bremser. For mig er det en treenighed, fordi hvis en af dem ikke fungerer optimalt, så kan det gå katastrofalt ud over sikkerheden. Hvis dækket ikke er i orden, så kan det være ligegyldigt med gode bremser og støddæmper. Hvis støddæmperne ikke er i orden, så kan det være ligegyldigt med dæk og bremser, og så fremdeles. Det med dæk og bremser, det vender vi tilbage til på et senere tidspunkt. I dag skal det dreje sig om støddæmper. Og hvad er det så, der er farligt ved slidte støddæmper? For at forstå det, skal man lige vide, at det, der drejer sig om for en støddæmper, det er, udover at give det et god komfort, det er at holde dækket på vejbanen hele tiden. Og det formår slidte støddæmper ikke at gøre. Jeg har ofte været ude i venner og bekendtes biler, hvor de ikke nogensinde har fået skiftet deres støddæmper, kom tilbage og sagt det til dem. Og skal de skiftes? Ja, det skal de altså. Og som sagt her på Jyllandsringen, vi har 4 forskellige biler, vi skal ud og teste. Først med de skavanker, de nogle gange har, enten i form af slidte støddæmper eller defekte støddæmper. Bagefter bliver der skiftet til nye støddæmper, og så måler vi det igen. Og vi har pænt avanceret måleapparatur, det skal jeg nok vende tilbage til, og så skal vi se, hvordan det fungerer derude. Og så er der selvfølgelig også det med den subjektive vurdering, og der har vi gode kører med, racerkører og erfarne bilister. Så drenge, skal vi se at komme op på banen og få det prøvet af? Yes, godt. Og Dan, kan du finde ud af at køre bil? Vil du prøve? Ellers så spørger jeg. Det er hårdt derom bag, ikke? Man bliver kastet med rundt. De 4 biler, vi brugte til testen, var 4 forskellige typer. Volkswagen Touran med slidte dæmpere, plus med en defekt dæmper ved det ene baghjul. Volkswagen Transporter, der havde kørt næsten 300.000 km på sine støddæmpere. En moden Peugeot 406 stationcar med over 100.000 km på de samme dæmpere. Ford Fusion, der var den mindst slidte med kun 60.000 km på banen. Vi var 4 testchauffører, der kørte bilerne, 3 meget rutinerede og en enkelt mindre rutineret. Bilerne blev kørt frisk rundt på Jyllandsringen og skulle derudover gennem såvel slalomprøve som bremse-undvigeprøve. Udover som sagt den subjektive vurdering, benytter vi også elektronisk måleapparatur. Det gør det muligt at måle både G-kræfter, hastighed, krængning, støddæmpervandring og så videre. Ja, det må være slalom, ikke? Ja, det må det være. Se noget her i starten her med dobbeltundvig. Er det dem her? Lidt for sjov, og naturligvis også for at se, hvad der ville ske, modificerede vi transporterens støddæmper, så det meste af dæmpernes effekt var væk. Og så var det for alvor med for testchaufføren at holde tungen lige i munden, så man ikke risikerede de helt store ulykker. En rystende og gyngende oplevelse. Så var det tid til at skifte de slidte støddæmpere ud med nye, og vi vender tilbage til anden afdeling af støddæmpertesten senere her i programmet. Samtlige 30 autoteknologstuderende fra Aarhus Tech var involveret i projektet med at teste slidte støddæmpere mod nye. Og der var travlhed med at få skiftet støddæmperne. 4 forskellige støddæmpermærker havde været så venlige at stille nye støddæmpere til rådighed til testen, men den store arbejdsopgave var at få de gamle dæmpere af. I takt med at bilerne blev klar, var det ud på banen igen og gennem de samme tests som fra morgenstunden. Måleapparaturet viste tydeligt, at der var markant forskel på dæmpernes vandring og bilernes krængning, alt efter om det var med slidte eller nye støddæmpere. Kort sagt var det tydeligt, at de nye dæmpere holdt dækkene bedre på vejen. Desuden viste det også, at der blev målt færre G ved samme hastighed med de nye dæmpere. Med andre ord ville man med nye støddæmpere kunne køre hurtigere i prøverne med samme G-kræfter. Men en ting er målingerne, noget andet er kørernes oplevelse af ændringerne.
Jamen, det var en helt fantastisk forbedring her. Den har kun kørt 60.000 med de gamle støddæmpere, men den er meget mere stabil nu, selv med, om de ikke har kørt længere, end de havde nu. Hvordan mærker du det? Jamen, før der skiftede den lidt mellem overstyring og understyring, lidt afhængig af, hvad den har lyst til. Og nu er den så stabil og gør det samme hele tiden. Så du kan tydeligt mærke forskel? Jeg kan tydeligt mærke forskel. Og min mor kan mærke forskel, det ved jeg så ikke. Dan, som tidligere racerikører, så fik du den store ære og glæde og fornøjelse at få den største, den mest højbenede bil at køre i. Hvordan har det været forskellen mellem før og nu? Og den flotteste bil. Ja, selvfølgelig. Ja. Der har været mærkbar forskel, det vil jeg sige. Den var noget af en gyngehest til at starte med. Og da vi så fik nye støddæmper på, så gik der 2 omgange, før jeg ligesom havde vendt mig til, at der var så meget greb i den. Så der var mærkbar forskel. Det var mest udbredt, det var, når man kørte slalom faktisk. Når man skulle skifte retning fra først at have belastet støddæmperne over til den ene side, så over til den anden side. Det var den ikke ret glad for, før den fik de nye dæmper. Det var den ikke. Og så undervejs så simulerede vi også, at vi havde defekte støddæmper. Vi tog simpelthen en del af olien ud af støddæmperne, og så fik vi en udpræget sjov bil at se på i hvert fald. Det var også vældig sjovt. Jeg ville ikke køre sådan i trafikken med den, men det var da sjovt at have prøvet. Den var enormt levende, og man kunne faktisk få den til at løfte baghjulene, hvis man ville det. Men den var ikke ret god, hvis man skulle lave en eller anden undvigemanøvre, det vil jeg sige. Som tidligere racerkører og nu ejer af et racingteam, så ved du alt om, at støddæmperen skal være i orden. Men er der alligevel et eller andet, der har været overrasket dig her? Nej, jeg vil ikke sige, at jeg er overrasket. Jeg kender det godt. Jeg ved, de støddæmper, vi bruger på racerbiler, de er meget hårdere end dem her. Og de giver endnu mere greb. De giver så ingen komfort. Men faktisk med de her dæmper, vi fik på her fra Saxa, der fik vi både komfort og rigtig godt greb. Det gjorde vi. Så jeg er glædelig overrasket. Men han skulle have skiftet noget før. Hvordan har du oplevet forskellen på 406'eren her? Jamen, det er faktisk noget sjovt noget, vil jeg sige. Fordi til at starte med kørte vi ud med nogle støddæmper, der i hvert fald ikke var nye. Og der kørte den faktisk egentlig OK, synes jeg. Men den var lidt speciel med bagenden. Så lavede vi en lille modifikation på den, og det ændrede faktisk noget på det, sådan at den egentlig blev en lille bitte smule bedre. Så gik vi over til at prøve at sætte helt nye støddæmper i, og det virkede. Så kørte den ordentligt. Altså, det der begrænsning med bilen, PT, det er dækkende. Støddæmperne er perfekte, den kan styre, den kan dreje, den kan bremse, og den vugger ikke, og den vipper ikke, og kører over nogle akser, så den kører faktisk fint nu. Den kører faktisk rigtig, rigtig godt, og det gjorde den ikke før. Vi nåede desværre ikke inden for de 5,5 timer, vi havde Jyllandsringen til vores rådighed, at få Touranten klar med nye støddæmper, da den også havde en brækket fjeder. Men efterfølgende har ejeren, der ofte kører med hestetrailer, fortalt, at det var en helt anden bil, hun fik tilbage. Vi kan altså konstatere, at der er bred enighed om, at det er alle pengene værd at få skiftet de slidte støddæmpere. Men pengene er kun den ene side af sagen, den anden er, hvad konsekvensen af slidte støddæmpere kan være. For ganske vist har vi ikke vist vilde og dramatiske situationer, men vi havde også særdeles rutinerede kræfter bag rattet, der kunne klare eventuelle lumske reaktioner. Havde hastighederne været højere, som de jo ofte er ude i den virkelige verden, kan det med mindre rutinerede chauffører bag rattet føre til katastrofale situationer. Så hvis du lige synes, at din bil reagerer lidt anderledes og lidt mærkeligt en gang imellem, især i svingene, så var det måske en god idé at få tjekket støddæmperne. Støddæmperleverandørerne var også til stede på Jyllandsringen til vores test, og vi spurgte dem om, hvor meget opmærksomhed den almindelige bilist har på sine støddæmpere. Folk sætter sig ind i bilerne og kører i bilerne, og så tænker de slet ikke på, at der er støddæmpere, der skal kontrolleres og skiftes. De har det desværre sådan, at de er gode i starten, og bilen er ny, og så bliver det dårligere og dårligere. Og jeg vil som regel sige 100.000, så har støddæmper gjort det bedste. Så kan man begynde at skifte dem, så kan man mærke en forskel. Bernhard, jeg har hørt et par af dine kolleger, der mener, at der er for lidt opmærksomhed på støddæmper. Er du enig? Ja, på en måde, for forbrugeren har jo ikke mulighed for at vide noget om støddæmper. Bilejeren burde faktisk, når han kører på værksted, så bede mekanikeren om at kontrollere støddæmperne og forklare ham, hvad de gør og hvordan de virker. Jamen er det ikke noget, som værkstedet burde gøre helt automatisk? Jo, helt afgjort, men det er jo mange ting på en bil, der skal kontrolleres.
Og det er jo ikke lige det, eller bilejeren selv kommer og beder om at få kontrolleret. Så derfor er det noget, man skal gøre værkstedet opmærksom på, at de skal huske. Og noget man også skal huske er, at nedslidte og defekte støddæmper også påvirker mange andre dele på en bil. Bøsninger, led, bærearme, ophæng, dæk osv. påvirkes af de uhensigtsmæssige bevægelser og vibrationer. Så kører man for længe med defekte støddæmpere, kan den samlede regning altså pludselig løbe op, for ikke at tale om, at der kan opstå brud på de førnævnte bildele.